Så har jeg skilt bilen ad. Jeg skal have kameraet på der, sammen med det kabel der. Og det gør man ved at tage den her af her. Og tage den her af her. Så er der, ikke om I kan se det, men skal jeg kan komme derind. Herinde, derinde bagved, der sidder et stik. Der kan man komme til nedefra, mens du lige kigger ind her, og du ved, hvor det skal sidde. Her zoom ind der. Ja. Heroppe under den sølvfarvede boks her. Den sidder oppe på toppen af den. Der sidder et stik, så man skal føle sig lidt frem. Men så kan du se stikket ind igennem her. Now I set the camera so it should be working. Så nu har jeg sat kameraet på, bare for at se om det virker. Så nu nulstiller jeg her, holder den nede. Starter den op. Se hvad den siger. Android starter, siger den så. Ja, der kommer så lige et lille stykke på engelsk. Jeg havde glemt, at jeg ikke snakkede dansk, fordi jeg Bluetooth, laver også på engelsk, så I må lige bære over med det lille klip her på engelsk. This one. Now it's down here. Oh. Whoops. Now it's working. So it says up here, insert SD card. I haven't done that yet. So now I just need to wire it up in this A pillar, and then up here, and then in between this one, and then plug this in. So if I just shut it off, så kan vi se, nu sidder det herinde i, og jeg har åbnet den her. Og så sidder det der, det blå, der, bag den gule ledning der. Men det er oppe på den sølvboksen, der sidder derinde. Den skal op under, og den sidder her op under. Det er den sølvboks, I ser der. Op på toppen af den, der er stikket. Så der skal 2 skruer ud her. En skrue op her, og en skrue deroppe. Og så kan man klikke den ud hernede i bunden. Lige trykke den ud på den pæl, der er her. Og så egentlig, nu skal jeg så bare samle det igen. Så kør den op gennem A-pilleren heroppe, og så op i kassen derop. Jeg vil bare lige sikre mig, at det virkede, inden at jeg monterede det hele. Men det kræver, at I igen starter op på den knap op. Men hvis I har spørgsmål, så skriv endelig, så skal jeg nok besvare det. Og det var egentlig Lenny inden for gruppen, der har vist mig det på nogle billeder. Så det er egentlig til ære for ham og alt det her. Men nu har vi i hvert fald lidt mere video på den. Hej! Så skal vi have den her af. Så tager vi egentlig bare sådan en her. Nu har min jo løsnet så lidt, fordi jeg har gjort det nogle gange, men man tager bare den her i begge sider. Og så løsner den der, så er det rigeligt. Og så sidder holderen lige her. I kan se det, når jeg lige har sat den på. Så viser jeg det lige igen.
Sådan her ser det ud, når det er monteret. Og så ledningen kører så bare op over hele vejen hen. Det skulle gerne virke. Så fik jeg lavet det gemt væk. Så jeg kørt den her ind under her. Og så langt ind under her bagom her. Så godt, den er meget stram her, så den sidder herinde under. Og så går den ind bagom her. Den var ind der. Og så ligger den her, som I kan se. Så skal jeg lige have kablet den op og lagt den op under. Og så skruet de 2 skruer op på her, så er vi færdige. Så det lykkes. Så nu har jeg tændt bilen, og det virker. Så nu skal jeg lige prøve at køre en 20, så jeg lige ser, hvad der er muligheder herude. Men den står pænt op til deroppe. Og der står kilometer, sele. Der står alle dataerne på bilen lige nu. Og så er der, kan jeg tage screenshot. Så er der foto der. Så kan jeg gå herover og se billedet, så kan jeg se billedet her. Så er der det der med at låse videoen. Så kan den ikke blive overskrevet, det vil sige, hvis der sker en ulykke, så er den gemt på kortet. Og så ligger den her under låste videoer. Og så kan man så afspille den der. Og så er der indstillinger. Hvad har vi der? Længde 1, 2, 5 minutter. Overlejninger. Det betyder, at putter tingene altså med hastighed og alt det på oven på videoen, hvis du vil have det. Så kan du slette den, og så kan du formatere kortet, som du har. Så det fungerede. Det tog mig... Hvad tog det mig? Lad os bare sige en lille time med det hele. Så det er ikke helt ved siden af. Og det, som sagt, sidder pænt det hele. Der er ikke noget, der stikker ud nogen steder. Så det var en succes. Og kameraet kostede 600 kroner. Og kablet kostede, mener jeg, 240 kroner. Over hos det, der hedder topbyd.com over i Kina. Og de sender det lynhurtigt, og det er en god hjemmeside. Så vi ses. Hej.